Om lidt kan du se Formel 1 testkører Marcus Sørensens benhårde kamp for at nå til motorsportens ypperste klasse. Jeg skal i Formel 1, og sådan er det bare. Nu er det det, jeg kæmper for i stort set hele mit liv. Det må være det største mål. Og med en ny sponsor i ryggen, er han tættere på drømmen om Formel 1 lige straks. Jeg skal fandme i Formel 1, og sådan er det bare. Nu er det det, jeg kæmper for i stort set hele mit liv. Det må være det største mål. Hvor mange penge har det egentlig kostet gennem årene at have Marco kørende? Det ved jeg faktisk ikke. Det tør jeg slet ikke at tænke på. Marcos svaghed er vel, det ved han selv, at han ikke har så mange penge med hjemmefra. Og det betyder altså ret meget i Formel 1, ikke? Han kommer jo på hovedet ned foran med gnister og jeg ved, og jeg... Foran de store uge, og jeg var, det var helt galt. Hvis sådan noget der, det kan skræmme en, så skal man også til at tænke på at lade være med at gøre det. Man kan ikke blive ved med at tænke på det selvfølgelig, og så skal man bare videre. Kære Danmarks Motorunion, Dansk Automobilsportsunion, kære aktive og ikke mindst publikum, nu skal vi altså til den absolut fornemmeste pris. Det er nemlig prisen som årets bilsportskører. En fremragende repræsentant for dansk motorsport, Marcus Sørensen. I 2012 går Marcus Sørensen på scenen i cirkusbygningen og bliver hyldet som årets motorsportskører. Den 22-årige nordjyde har fra han var helt lille markeret sig som en af landets mest talentfulde racerkører. Prisen er en vigtig milepæl i Marcus' kamp for at slippe gennem nåleøjet til motorsportens ypperste klasse, Formel 1. For at nå så langt, så vil jeg gerne lov til at takke min familie, først og fremmest. De er virkelig nogen, der har stået bag mig, og I er de eneste, der har, eller man kan stå lidt 100% på. Så det bliver jeg lige ved med, ikke? Jamen, jeg har haft den samme drøm lige siden jeg sådan set kan huske det. Og det er jo selvfølgelig at komme i Formel 1. Og det er kun næsten en drøm til at starte med, men nu er det virkelig ved at være så tæt på, at jeg bliver ved med at drømme om, at jeg skal i Formel 1. Og det er noget, jeg vil blive ved med at kæmpe for hver eneste dag til jeg er der. Der er flere veje ind på det eftertragtede sæde i Formel 1. Enten har du talent eller penge. Mange penge. Du kan blive en såkaldt betalingskører, hvor en stenrig far eller sponsor betaler for eventyret. Eller som i Marcus' tilfælde, hvor det alene er talentet, der fører dig frem. We have this idea to prepare him for Formula 1. And this season he was officially named reserve and development driver for the Lotus F1 team, so it's another step in his career, and he's getting closer and closer to Formula 1. I 2013 bliver Marco testkører for Formel 1-holdet Lotus. Det engelske hold tror på, at han bliver holdets næste topkører. Men det kræver, at Marco til hvert løb leverer topresultater. Der er mange kører, der bliver sorteret fra undervejs, fordi de bare ikke kan levere det Lotus, de egentlig gerne vil have. Og hvis de ikke er gode nok chauffører, så går der ikke mange race for det ude af game lige pludselig. En dansk Formel 1-kandidat på vej til årets første styrkeprøve i Monaco. Den første del af 2013-sæsonen har Marco understreget sit potentiale som fremtidens Formel 1-kører. Her i Monaco, på den krævende bybane, skal Marco for alvor bevise over for sig selv, holdet og konkurrenterne, at han kan gøre en forskel. Det er søndag morgen. Marco han skal køre løb her kl. 11.10. Vi er på vej ned til pitten her. Vi er læst ind i en truck, så
skide og gør helt bilen klar til, at Marco han parkerer dernede. Marco han bliver toer i det her helt fantastiske løb. Det er simpelthen helt vildt fedt. Så Sonntag, vi er på vej til podiet. Og naturligt til Top 1. Hvad er det, når der er fast i stedet? Vi kan heldigvis den her med hjem. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal bruge den til, så jeg tror, jeg giver den til min teamchef nu. Det var et vellykket race. Og kommer op og hilser på ham der, prins Albert, så det er en rimelig speciel ting, må man sige. Det må vi håbe på mere af i fremtiden. Jamen, det er jo sådan set Marco, der står på podiet, hvor han har fået sin første pokal. Og jeg tror ikke, han er ret meget mere end 3 år gammel her. Og det er ude fra Mov i forbindelse med et andet stævne, der har været derude. Højst sandsynligt som den yngste go-kart-kører, der var i klubben. Og han får en fin stor pokal, og så har han fået, i stedet for champagne, så har han fået en cola. Så... Jeg vil gerne være verdensmester i det her go-kart her. Men den er du fundet. Formel 1? Og så kører det som Schumacher, det der? Ja. Jeg synes sådan set lidt allerede der, at det bare startede lidt som en familieting. Haft campingvognen med ude og hygget os. Også sammen med de andre forældre, ikke? Altså griller man om aftenen og så videre. Så det var en livsstil, synes jeg. Og det blev det allerede der. Det er jo den gamle køredragt, han fik ude fra Allan Husted. Og styrthjelmen, det var egentlig en lille bitte styrthjelm, vi kunne købe. Ja, det var den allermest, man kunne få, fordi så han kunne passe den. Kunne I se, at der var nogle specielle ting, der gjorde, at han måske ville gå så langt, som han havde gjort? Overhovedet ikke. Altså dengang, da man stod på den bane der, der havde slet ikke de tanker. Det er jo slet ikke sådan noget, der det kom an på. Det var ren leg og have sjovt. Han is i det. Og den første pokal, den har jeg faktisk stadig ikke et billede af oppe i hovedet. Den har ikke forsvundet. Jeg kan forklare lige nøjagtigt, hvordan den pokal den ser ud den dag i dag. Den sidder altså ved. Hvor mange penge har det egentlig kostet gennem årene at have Marco kørende på vej i den her lange rejse mod Formel 1? Det ved jeg faktisk ikke. Det tør jeg slet ikke at tænke på. Jeg vil sige, det er tit, nogle gange så vi tit står og sådan ligesom at være i tvivl om, hvordan skal vi nogensinde finde penge til, at han kan komme op og køre det næste klasse. Det er lige fra Formel 4 der, til Formel 3. Og så videre op, at når vi står og kigger på de mennesker, der kørte i de klasser for nogle år siden, så tænkte vi, at det er jo fuldstændig umuligt for os som familie. Det har været hårdt op igennem deres opvækst, men det har også været godt. Så det er jo altid det der, sådan lige, hvad er det rigtige og hvad er det forkerte. Vi har følt, det har været det rigtige, og derfor har vi ikke følt, vi har lidt noget afsavn. Jamen, vi har selvfølgelig først og fremmest forsøgt at og finde så mange sponsorpenge som overhovedet muligt. Men vi har også været nødvendige til at putte lidt af vores private økonomi med hensyn til frivillige huse, hvor vi ikke måske har fået lige et nyt køkken eller et nyt badeværelse, hvor vi så har brugt penge til de andre ting der. Men der er man bare nødt til at sige, jamen, der har du truffet et valg. Og de ting, jamen, vi har et køkken, vi kan lave mad. Og så er det godt nok, og så har vi brugt vores penge anderledes der. Men det er jo ikke ensidigt, hvad man ikke gerne ville have haft det, også ved siden af, men det er et valg.
Alt ligner nu en succes for den unge nordjyde. Lotus ser ud til at slutte i toppen af mesterskabet, og Marco fortsætter sin jagt på et Formel 1-sæde. Men i de næste løb efter den flotte podieplacering i Monaco, begynder problemerne for alvor, og den første tvivl om et Formel 1-liv rammer Marco og Lotus-holdet. Vi havde jo forventet, at vi skulle ud og være i toppen af mesterskabet et eller andet sted. Men i 42 løb, der har vi ikke haft nogen chance for at gøre noget på grund af motor og tekniske problemer. Så der mistede vi allerede 2 løb der. Så begynder folk lige pludselig at tænke, nå, om det er nok bare team, eller det er Marco, eller whatever du ved. Lige pludselig er der ikke så meget snak om Formel 1, både det ene og det andet. Så sidder jeg herovre i Rusland, i Moskov. Der har ikke været så meget at komme efter i den her omgang. Det var endnu en weekend, hvor vi bare har været næsten... Det, altså, uheld, vi har haft, det har bare været helt rundt på gulvet. Så alt i alt, så er det bare... Det ser sgu ikke for godt ud, lige for tiden i hvert fald. Vi havde altså lige håbet på, at vi var kommet ud om de der uheld der, men de ser ud til at forfølge os lidt. Nu må vi se. Det kræver en helt speciel fysik, når man i timevis skal sidde i en racerbil med hastigheder på omkring 300 km i timen. Derfor arbejder Marco minutiøst med sin smidighed og fysiske udholdenhed. Men også cyklen er konstant under pres. Nej. Så midt i krisen tager Marco en pause og kører sammen med sin ven og hjælper Thor på højdetræningslejr i Schweiz. Og vi skal have 3-4 dage, hvor vi dyrker lidt sport og er aktive. Ja. Så. Nå, der er kapløb. Så er vi cirka 2,5 kilometers højde her i Schweiz. Man skulle ikke tro, at man bare går rundt i t-shirt her, men det... Det er lige lidt svært for vejret nu. Men det er rigtig fedt. Det er sygt godt vejr her. Helt godt sygt. Version 1. Skal vi lige se, om vi kan køre her? Version 1. For satan, det er godt, mand. Hold nu kæft. Puh, hvad? Hold on. I think if to go left. Hold on, I slutningen af juli stiller Marco til start i det østrigske Grand Prix. En af de største rivaler er Kevin Magnussen fra Damst-teamet. Hvis Marco skal bevare sin drøm om Formel 1 og plads på Lotus, er det nu, han skal til tops.
Marco indfrier de tårnhøje forventninger og vinder samlet i Østrig foran Kevin Magnussen. Det var en dejlig fornemmelse. Bum, så har du lige sat et punktum over. Vi er altså her stadigvæk. Og dengang vi kørte over målstrengen til midter, der tænkte jeg også, det var sgu en dejlig en lige at få med. Fordi det var tiltrængt, også for teamet. Det gjorde også, at teamet de kommer højere op i mesterskabet selvfølgelig. Så det var vigtigt. Efter sommerens vigtige sejr i Østrig, hober de tekniske problemer sig igen op for Marco og Lotus-teamet. You want me to say all this, or you want me to shut up? De følgende måneder bliver frustrationerne mere og mere udtalte, og resultaterne udbliver. Drømmen om Formel 1 er desperat og fjern, da Marco efter det sidste løb i 2013 gør status. Det må man godt sige, at det har været en blandet sæson på mange områder. Vi har haft nogle gode resultater, men så har vi også godt nok haft nogle dårlige resultater. Det er næsten en ren katastrofe, for at være helt ærlig. Hvis man ser tilbage på 2012, hvor vi sådan set næsten havde chancen for at vinde mesterskabet, så er træls at slå af med en sæson, som er så halvt som den her. De har lovet mig en masse med det ene og det andet med formattest, og man kan ikke lige sige, at den sæson, vi har haft i år, det er noget, der har hjulpet på. Så vi må håbe på, at der kommer til at ske et eller andet, så jeg kan bevise mit værd ordentligt. Fordi det føler jeg virkelig ikke, at vi har fået gjort her i år. Marcus' karriere er ved at ende i en blindgyde. Men pludselig bliver der i efteråret 2013 kastet en livline fra en uventet front. Formel 1 er vel sådan toppen af poppen af glamourøse sportsgrene, ikke? Og jeg kender ikke mange mænd i hvert fald, der ikke synes, at sport på en, eller Formel 1 på en eller anden måde er lidt fascinerende. Og mange kvinder også i øvrigt. Min egen kone er et skrækindjagende eksempel, vil jeg sige. Lars Seier Christensen går med sin virksomhed Saxo Bank ind og bliver sponsor på Lotus-holdet. Og han fatter samtidig interesse for Marcus' drøm om at blive Danmarks næste Formel 1-kører. Marcus' svaghed er vel, og det ved han selv, at han ikke har så mange penge med hjemmefra. Og det betyder altså ret meget i Formel 1. Ikke? På den anden side set, så må man også sige, at dem, der for alvor rykker igennem, det er jo selvfølgelig ultimativt set dem, der har talentet. Ikke? Fordi selv der kunne dukke op en gang med en masse af farmands penge eller noget andet. Det er ikke altid særlig langsigtet karriere, de får med, så. Hi, I'm Lars Christensen. Welcome. Nice to meet you. Thank you for coming. Inden offentliggørelsen af nyheden ankommer holdets topnavn, Romain Grosjean, til møde om den nye aftale. Yeah, he has been working in the bank. Oh, really? Get him out of here. And now you ended up as a Formula One driver. What happened? You had such a great career. For Saxo Bank og Lars Seier Christensen er timingen helt perfekt for at gå ind i Formel 1. Marcus' danske rival Kevin Magnussen har nemlig lige sikret sig et Formel 1-sæde hos McLaren. Kevin Magnussen got the seat. It has a lot of attention right now, right? Because it's a long time since we had a driver. His father was actually the last one, Jan Magnussen. That must be about 20 years ago or something. Yeah. But so Formula One is very hot in this country right now. Are you ready? Yeah. Chit. For en 3-4 år siden, der så det jo sådan set ikke rigtig ud til, at jeg skulle videre ind for Formel 1 i hvert fald. Men det var så heldigt, at Lars Seier, han valgte at, altså Saxo Bank, de valgte at gå ind over og sige, at,
at det ikke skal hele min karriere, den ikke skal gå til spilde, og så er de så reddet min røv, sådan set. Med sponsoratet fra Saxo Bank kan Marco fortsætte sit udviklingsarbejde mod at blive den næste danske Formel 1-kører. Og i år skal gennembrud komme. Jeg skal fandme i Formel 1. Og sådan er det bare. Nu er det det, jeg kæmper for i stort set hele mit liv. Det er ikke på sin plads at give op nu i hvert fald. Jeg skal helt klart op og overhale ham, Kevin Magnussen, indenom. Det må være det største mål. Hvis resultaterne de ser fornuftige ud her i løbet af 2014-sæsonen, så er jeg sikker på, at vi kommer til at se to danske i Formel 1 til 2015. Det er næsten sikker på. Men godt 4 måneder senere sker der det her på Monza-banen i Italien. Marco får egentlig en forholdsvis god start der, får taget på plads allerede inden de kommer ned til første sving der, og så... Så kunne han ikke se mere. Så går der 45 sekunder eller sådan noget, så kommer han over til den side, hvor jeg står. Og der kunne jeg se, at der lå han en 7'er. Jeg sagde, han ligger 7'er, det ser rigtig godt ud. Og så er der jo lige et stykke videre, inden de så kommer over til langsiden igen derovre med startmål. Og det var så der, hvor de ramte hinanden lige foran, hvor jeg sad. Så. Danmarks måske kommende Formel 1-kører Marcus Sørensen var i weekenden udsat for det, man i motorsporten kalder et såkaldt dødsspring. Med knap 300 km i timen kørte han galt. Et uheld, der kunne have kostet ham livet. Der ligger en på låg helt dernede, mand. Helt nede. Han kommer jo på hovedet ned foran med gnister og jeg ved, og jeg tænker bare, hans hoved er derinde under, og det kan ikke være en hel person, der kommer ud af den bil der. Så. Det var helt galt. Tårerne de stod ude, og jeg var rækslet. Jeg troede simpelthen ikke, jeg skulle over og se ham knække den liv, fordi jeg troede, det var fatalt. Jeg vidste godt, når man vælter på det tidspunkt der, på det sted på banen, så er det alvorligt. På mirakuløs vis overlever Marcus sit dramatiske styrt, og er endda selv i stand til at gå væk fra sin bil. Ja, det kan næsten være svært at spørge om det, men hvordan er det egentlig at stå her på altanen? Det er få dage efter din ulykke i Monza. Det er meget dejligt, må man sige. Det er meget rart at komme hjem igen efter sådan en tur, må man sige. Men det var nu også ret nok at komme i bilen igen efterfølgende. Så skete det om lørdagen, og så kom i bilen igen om søndagen. Det var faktisk mærkeligt nok en rigtig rar følelse på en eller anden måde. Det var bare dejligt at så komme ud og så bræste den igen på en eller anden måde. Det der sådan lige var den nærmeste fornemmelse, det var næsten der, da man flyver op. Det sker jo trods alt med, tror vi kører 200, omkring 295 på det tidspunkt der. Og ryger op med den fart, så tænker jeg ikke, det kan ikke gå hen og blive godt det her på en eller anden måde. Det er ikke ligesom et almindeligt crash i lav fart. Det er sådan, når du er oppe i den fart der, så kan det næsten kun gå hen og blive seriøst. Hvad skal vi i dag? Vi har snakket om, at vi skulle have en stor is. Ja. En kæmpe stor is med 25 kugler. Det har vi rigtig godt af. Ja, det har vi. Lige det, der har vi. Nu er godt, han kom helt hjem. Det er jeg glad for. Kun en måned efter ulykken i Italien skal Marco for tredje gang til start på den udfordrende bybane i Monaco. Det er årets store eksamen, og hvis han skal fastholde håbet og drømmen om Formel 1, er kravet en topplacering. Man er her også kun for én ting et eller andet sted. Det er jo bare at vinde. Hvis man ikke, når det er tredje år, man er her, hvis man ikke får det gjort, så tror jeg sgu ikke, selvfølgelig nyder man det, men det er ikke helt på samme måde med, synes jeg ikke.
Trods et stort setup og et trofast Lotus-mandskab omkring bilen, har Marco de seneste måneder igen haft tekniske problemer, og resultaterne har langt fra bejlet til et Formel 1-sæde. Altså, bilen er jo sådan set den samme som alle de andres biler, men det, du gør på bilen, altså angående setupet, det kan være fuldstændig anderledes. Ridehøjde, camber, caster, anti-roll bars, altså kringningsstabilisatoren der, og dæmperne og fjedre. De kan også justere corner weights, og de kan... Ja, der er rigtig mange ting, de kan gøre. Men hvordan mærker du presset lige nu her før? Det er kæmpe stort. Jeg tror ikke, det har været større her de sidste par år her for helt andet. Det er ved at nå til den grænse der, hvor der skal til at ske noget nu. Igen i år får Marco en anden plads i Monaco. Jeg sluttede heldigvis på podiet efter lang tid af podiet, hvis man kan sige sådan. Mit problem lige p.t. det er bare, at jeg tror sgu ikke rigtig, det holder ved til det næste løb. Og Marcus' bange anelser holder stik. Resten af 2014-sæsonen bliver en ujævn præstation, trods en sejr i russiske Sochi. Så drømmen om Formel 1 er stadig lige så tæt på, som den er uendelig langt fra. Lige nu, der er den sådan, jeg synes, det er sådan en uvis fremtid lige nu. Men en fremtid, hvor alt kan ske. Han skal bare være der på det rigtige tidspunkt lige nu. Det er det, altså, tror, der afgør det. Jeg tror ikke, det er realistisk at tro på det i 2015. Jeg håber på 2016, at han får en chance der. Processen løber stadigvæk, men det bliver ikke i 2015. Og jeg tror, det, der er helt afgørende nu, det er ikke at tænke på det. Ikke at gå rundt og spille tid på det, men bare gøre det maksimalt ud af de chancer, der viser sig i 2015. Skuffet, det vil jeg ikke bruge. Selvfølgelig havde jeg selv håbet det jo, men det er jo klart, med de resultater, der har været i år, så satte vi måske lidt mere på at gøre det lidt mere jævnt til næste sæson. Der er ikke nogen, altså der, men man må bare kæmpe videre. Der er aldrig noget, der er sikkert inden for den her sport, så der er ikke sådan, man skal ikke bare lige give op. Det har jeg for nu. Nu har du mulighed for at følge Marco Sørensen, og ikke mindst hans forberedelser til det legendariske Le Mans-løb. Det gør du ved at hooke op med Snapchat, for Marco har overtaget DR Sportens. Adressen er snabel-a DR Sporten. Lige straks er der krimi her.